Hej Amalie og Tanja. Vi har skulle regne opgave 232 og 234 til 232. Og vi vil starte med at gennemgå opgave 232, som lyder, tegningen viser to ensynede trekanter, hvor nogle sider er kendte. Yes. Og vi har to ensynede trekanter her. Yes. Og opgave A lyder, beregn skalafaktoren. Og for at beregne skalafaktoren, skal man sige C1, det er den her med, divideret med C, som ligger hernede, og som så bliver K, som er skalafaktoren. Og de to sider, nu har vi ikke skrevet, hvor langt det er her, men i opgaven er C1, den er 12,3 cm, og C, den er 5,7. Og når man dividerer de to tal, så får vi skalafaktoren 2,157. Yes. Og B'eren hedder så beregn siden B1 og A. Og det er den her og den. Yes. Vi starter med B1. Med A. Vi starter med A. For at beregne A, den her, så skal du behøve jo. Nej. Okay. Fordi for at forvente, skal du ikke gange det her på. Ja, undskyld forvirringen. Men det er fordi, at selve formen hedder A1 gange Q. Men fordi at vores A1 er længere end vores A, så vil det sige, at vi skal dividere A1 med vores Q for at finde A. Så det vil sige, at vi har sagt 10,3 divideret med 2,157, som giver 4,775 cm. Og det er så den lille A, der er så mange centimeter. Og så skal vi finde B1, som ligger her. Og det var så det samme, der siger man bare side B gange med skalafaktoren Q. Og det gør vi ved at sige 2,4, som er B, gange med 2,157, som er vores skalafaktor, hvor vi får B1 til at være 5,1768 cm. Yes, det var opgave 235.